Gitte, du er medstifter af VIP. Hvad er VIP? VIP er et netværk for businesskvinder. Det er ikke kun for iværksættere, det er for alle kvinder, om man er studerende, eller man er bankdirektør, eller man er ansat, eller man har været selvstændig i mange år. Så kan vi godt lide at have bredden af sparring og videndeling. Vi bruger rigtig meget at spare og videndele. Vi har lokalgrupper rundt omkring i hele Danmark. Vi er knap 300 medlemmer nu. Og vi er begyndt at få en masse kvinder fra udlandet, danske kvinder, som sidder rundt omkring i udlandet, for det handler om kontakter, det handler om, at kontakterne er i orden. Det handler om, at jeg kender en, som kender en, og hvem kan hjælpe mig, og hjælper jeg dig i dag, så hjælper du mig i morgen. Det, der er rigtig essentielt i vores netværk, det er, at det er med god energi. Vi netværker på tværs af brancher og i brancher. Så vi har rigtig mange grafikere, og grafikere og alt, hvad der har med den grafiske branche, som har deres egen gruppe. Vi har en gruppe for kvinder, som har en bog i maven, eller som har udgivet en bog. Vi laver mange arrangementer, for eksempel for, hvor det kan være, dem der gerne vil vide om, hvordan griber jeg det an, det her med at udgive en bog. Så henter vi nogle forlag ind, og nogen, der har udgivet en bog ind, og så hører vi om, hvordan gør man det. Eller hvorfor er det så fantastisk at bruge Facebook i sin markedsføring. Det kan være alle mulige ting. Vi gør. Vi kan lave walk and talk, vi laver fredagscafé, og vi laver alle mulige ting. Trine, du er den anden medstifter af VIP. Vil du fortælle lidt om, hvad du selv har brugt netværket til? Ja, det vil jeg gerne. Jeg startede i VIP Danmark for 1,5 år siden, og der var det et frivilligt netværk, og bestod en bestyrelse på 7. Så samme dag jeg gik ind i netværket, gik jeg faktisk også direkte ind i bestyrelsen. Og det gjorde selvfølgelig, at jeg fik utrolig meget synlighed her. Da det så overgik til at blive privat APS, på grund af, at vi manglede simpelthen bestyrelsesmedlemmer, så overtog Gitte, som I har snakket med før, og vi overtog det i virksomhedsform sammen. Og det gør jo, uanset hvad, så i VIP Danmark har du jo både mulighed for at være VIP-ambassadør, og du har mulighed for at komme ud i lokalområderne og profilere dig. Og det har jeg jo naturligvis gjort i form af den position, jeg har haft her. Jeg har lært utrolig mange mennesker at kende. Jeg får jo adgang til hele landet, til de her 18 lokalgrupper, vi har nu. Tager rundt og besøger og siger hej og danner nogle kontakter. Og det har gavnet min virksomhed meget. Jeg har en virksomhed i Hobro, der hedder Boosting Business, hvor vi laver markedsføring og branding og totale grafiske løsninger. Så jeg har jo blandt andet fået hjælp til produktion i udlandet. Jeg har fået nogle gode kontakter til at skrive og forfatte for mig. Jeg har adgang til uanede mængder viden, hvis der er noget, jeg er blank på i forhold til en kunde. Jeg har langt nemmere ved researche, og så har jeg jo i øvrigt verdens bedste partner. Vi går rigtig godt i spænd sammen, og den energi, der opstår, når vi er sammen, spreder sig ud i netværket. Man kan godt mærke, at der er en form for DNA her, som er den her gode energi, der opstår, når de her kvinder står sammen, og egentlig godt til at hive skulderpuderne ud og vise, at man faktisk er kvinde, og det er i orden at være kvinde, selvom du er i business, og man godt kan bruge hinanden. Og så skal det jo selvfølgelig siges, at vi kan jo godt lide mænd. Det kan vi jo godt, og vi kan også lide at netværke med mænd. Vi har bare valgt lige, at i det her forum, der er det kun kvinder, der står sammen. Så der sker noget magisk, det gør der, og der er rigtig mange forskellige arrangementer. Og jeg har jo selv været på som foredragsholder også rundt omkring i landet, og det ved jeg, der er mange andre, der gør, og det er en god profilering.